Tale om den her nye, flotte bog, Racing, Circles of Doubt, Squares of Light, en to venner samtale i ord og billeder. Mit navn er Mikkel Lind Sorgenfrey, og de to venner, det er jer, Mø og Fryd Frydendager. Tillykke med bogen. Tak skal du have. Tak. Hvordan føles det? Føles dejligt. Føles ja, rigtig det godt. Føles super fedt. Vi har haft sådan en rigtig promo-uge på bogen, så det er virkelig, det er virkelig gået op for os, at den findes på ja, en eller anden måde. Det er rigtigt. Det føles meget virkelig, det den her uge. Du er jo verdenspopstjerne. Hvordan kan det være, at du udgiver en bog? Jamen, det er jo bare noget, der er opstået i samtale mellem os to. Altså, Fryd har taget billeder af mig igennem de sidste 12 år, og jeg har skrevet dagbog, og så vi har bare været så meget omkring hinanden på farten og sådan noget, og været bare sådan, at det skal vi da, det skal det gøre. Det skete bare sådan ud af sådan lidt sådan, wow, lad os gøre det. Jeg sagde på et tidspunkt, når vi engang skal lave en bog, ja, så plantede så du den der. Og så hoppede Karen med på den. Og så blev samtalen ligesom vores bog. Ja. Og så for ja, omkring 2,5 år siden, så gik vi for alvor i gang med at lave en bog. Mm. Ja. Og det har været dejligt. Mm. Terapeutisk. Fryd, du er jo en af landets dygtigste kunstfotografer, og du har udgivet masser af ting før. Adskiller den her bog så på nogen måde fra nogle af dine tidligere bogværker? Altså, jeg er jo tit i samarbejde. Jeg kan godt lide at være i samarbejde. Jeg tror, når man har sådan en enkeltmand virksomhedsting kørende, som jeg har, så er det enormt dejligt at have projekter, også længerevarende, hvor man sparer med andre. Det, som er anderledes ved den her, den udkommer på Gyldendal og ikke et mikrokunstbogsforlag. Så der er alt muligt andet, der hører med os, som en promo-uge den her måde på store scene på Bogforum. Men sådan metodemæssigt og egentlig ikke så meget. Vi har arbejdet med grafiker Jakob Birk fra Spine, som er en af mine gode venner, som jeg laver de fleste af mine bøger med, som også er blevet... Som også har lært Karen at kende, og det har været meget sådan familiær på en eller anden måde. Og det har været ret fedt. Og vores redaktør på Gyldendal er også ham, der udgav min allerførste bog, da jeg var 21 om Ungdomshuset. Og det er derfor, vi er der, fordi jeg spurgte ham. Så på en eller anden måde, så, selvom det er anderledes, og det er en større butik, vi er ude i, så processen har egentlig været, som den plejer. Har der været andre følelser på spil, nu hvor det har været en bog med din gode ven? Altså helt, vi har talt meget om det her den sidste uge med, at bogen også er, det er jo en lang refleksion over tid. Så man kan sige, der har jo været en masse, det har også bragt en masse samtaler op imellem os om ting, der er sket på godt og ondt, meget godt, lidt ondt. Så på den måde har det jo været følelsesladet på en anden måde end andre sådan mere konceptuelle ting. Det her er jo ikke et koncept på den måde, det er vores liv, og det er jo anderledes. Det er nemlig en meget personlig bog med nogle mange smukke billeder og også nogle samtalebider mellem jer to og så rigtig mange af dine dagbogsnotater, Karen. Så det er jo tydeligt en venskabsbog. Prøv at tage os tilbage til den gang, I mødte hinanden på Roskilde Festival i 2005. Jamen altså, Fryd kan jo ikke huske det her øjeblik, fordi at, ja, hun var ligesom en legende. Sorry, men i punkmiljøet. Så jeg havde hørt om hende, og min veninde, Livs kæreste, kom meget i Ungeren, og derfor så var der ligesom en connection. Og så mødte jeg hende der i Ungerens hus på Roskilde Festival, og jeg synes bare, hun var overdrevet sej. Men hun har ikke noget mind om det her. Nej. Ja.
Nej, jeg kan sådan vagt huske det, fordi det er blevet fortalt mig om og om igen. Så det er ligesom nogle gange, når man bliver tvunget. Kan du seriøst virkelig ikke huske det? Nej, jeg kan huske, jeg kan godt huske liv. Nå, okay, tak. Det gør det kun værre. Ej, så går der et par år, så møder jeg Karen rigtigt. Altså, men helt sikkert. Fair jeg synes, nok. Jeg er jo lidt ældre end Karen, og det, så jeg har også lige været sådan travlt optaget af alt muligt andet, så der kommer sådan nogle små fedtede punkere og vil sige hej. Det er fint nok. Er der et eller andet særligt, der sådan forbinder jer? Der er mange ting. Jeg tror, nu har vi også været tætte venner i så mange år, så altså, nu kan man jo ikke forestille sig, at det er uden hinanden. Men jeg tror, at det, som forbinder os, er, at vi har sådan et fælles værdigrundlag, og vi er super dedikerede til det arbejde, vi har valgt at lave, som også er en forlængelse af, hvem vi er. Og nogle af de ting, tror jeg, virkelig er sådan noget af det, der fylder meget i vores relation. Jo, og så vel også lidt den der kombination af, altså, hvad pop serious, ja. Med den der, altså, vi har lidt både noget af det der, altså, vi kommer fra noget, et miljø, men også interesseret i et andet miljø. Ja, helt sikkert. Jeg tror ikke, vi er ikke bange for at bevæge os ud af steder, hvor vi måske ikke rigtig hører til. Mm. Og det, altså, og så gør vi jo, fordi vi vælger, at der må vi godt være. Hvad er det for nogle miljøer, du taler om, Karen? Er det Fyn og Vestjylland, eller er det punkmiljøet? Eller? Jo, men for eksempel, ja, vi kommer begge to fra landet, men kommer fra, ja, punkmiljøet, men er også, ja. Jeg tror, vi har store pophjerter, ikke? Ja. Eksempelvis. Eller at vi godt kan lide ting, der måske er sådan lidt... altså, vi kan godt lide ting, der... Altså, Karen kører rundt i en eller anden gammel bil, selvom hun er popstjerne. Og jeg er hele tiden hjemme i Vestjylland. Eller der er sådan nogle jordnære ting, vi begge to virkelig godt kan lide, samtidig med, at vi godt kan lide Justin Bieber og den store popscene ude i verden, eller sådan. I begynder så hurtigt at arbejde sammen, og Karen, du har fortalt mig, hvor dyrebart det er at have en ven fra før det tog fart. Men prøv at sætte os lidt ind i, hvornår det begynder at tage fart, og hvordan den periode føles for jer begge. Mm. Jamen altså, jeg kan huske meget, der lige sådan, i starten af det hele, der sådan, står i gang med at udgive min første plade, No Mythologies to Follow, at man kan sige, det er jo ret hurtigt på en eller anden måde, at der ligesom er en slags... opmærksomhed på min musik i udlandet og sådan noget, det der med at rejse. Sådan, jeg kan huske, i starten er meget sådan i New York, og jeg kan tydeligt huske, at det var helt vildt rart, det der med, at det var ligesom om fryd, det var ligesom om du forstod, du kunne ligesom se det udefra på en måde, hvad det var, der ligesom foregik, og var meget sådan hurtigt til ligesom at være sådan, I got you, du ved. Du skal ikke være bange, bare sådan kaste dig ud i det, du ved, på en måde. Og det var helt vildt rart, det der med sådan at have en ven, som der lidt, du ved, vi kommer for noget af det samme, men som ligesom også lidt forstod, hvad det var for nogle mekanismer, der var begyndt at sætte i værk der på det der tidspunkt, som ligesom bare var sådan, nu tager vi nogle billeder, det er fedt, og du ved, altså, der var sådan en slags, ja, storesøster-agtig kvalitet, som var vildt rar. Jeg tror også det der med, at jeg boede et andet sted, altså vi havde begge to, ja, masser af venner hjemme, og men at jeg var et andet sted, så jeg også var på udebanen. Så selvom ja. Min ting er noget helt andet end Karens, så var der ligesom, det bliver også noget andet, når man ser sine venner et andet sted, hvor man er isoleret på en eller anden måde. De rum bliver mere intime. Det er rigtigt. Og det er ret specielt. Og det har vi jo ligesom levet i mange år, at når vi så hinanden, så var der ikke tusind andre, vi kendte rundt om os hele tiden. Nej. Der var en håndfuld af mennesker, eller sådan, ikke? Du bliver lidt sådan en nomadefamilie. Ja, så bliver man også et ekstra tæt. Altså, der er lidt sådan, okay, nu er vi her. Ja. Altså. Det er ret specielt. Ja. Hvordan var den periode? Altså, var det vildt, føltes det som sådan, var der et sus i luften, eller? Altså, det synes jeg meget der i starten. Ja. Altså, det var virkelig bare sådan, wow, så spændende. For mig, der var det jo meget sådan min drømme, der på en eller anden måde gik i opfyldelse. Sådan helt klassisk, altså. Så jeg synes, der var et vildt sus. Altså, det var vildt overvældende, men også bare fucking spændende. Altså, bare, ja, det er helt vildt. Du bryder igennem herhjemme, men det går ret hurtigt også på den internationale scene, som du taler om, ud at rejse, og de fleste kender mega-hittet Lean On med Major Lazer, og det tager fart, og du samarbejder med nogle af de allerstørste i verden, Diplo, det bliver også til Justin Bieber, og track som, det er den periode, du er fra 2015, og så nogle år frem, at du udgiver ja, Lean On, Kamikaze, Final Song, Cold Water, som er med Justin Bieber. Du kommer på
hitlisterne, den amerikanske Billboard Hot 100. Mm. Cold Water kommer på anden pladsen. Og der er virkelig mange rekorder, der bliver slået i den periode, og det går virkelig, virkelig stærkt. Hvordan føltes det, altså i den periode, som du kalder, at du ligesom peakede? Ja, altså den periode var jo bare altså sådan totalt vanvittig. Og igen også sådan, alle ens drømme, der gik i opfyldelse, men også på en måde, hvor det bare ligesom på en måde går så stærkt. Og jeg synes tit, når jeg har hørt andre kunstnere snakke om, der har haft lidt den der situation, hvor man får et stort hit, og det bare... Altså, det er ligesom, om man kan næsten ikke helt nå at sådan rigtig fat, hvad der foregår faktisk. Det er meget bare sådan, wow, okay, ja. Altså, og det er jo først efterfølgende, og det føler også igen, den her bog handler jo også meget om nogle tanker omkring alt det her, der skete. Altså, både hvor fedt det var, men også, hvordan at til sidst så kunne nervesystemet heller ikke holde til al den stimulans, altså, for det var jo på en måde bare sådan, åh. Så ja, både fuldstændig fantastisk, men også sindssygt overvældende. Hvad som ven, fordi at du skriver i bogen, Karen, at det er som om at fryd, at du ligesom har lidt mere styr på, eller du har bedre styr på branchen og den situation, du er i. Men du må da også, det må da også have blæst dig omkuld på en eller anden måde. Det må have været blæst mig omkuld. Altså jeg har altid været sindssygt stolt af Karens bedrifter og hendes autenticitet i det, hun laver. Og det synes jeg har været sådan fra starten. Det vildeste for mig var, det nævnte jeg faktisk også for nylig, at jeg stod, der var jeg boede i Brooklyn, der var sådan et lille vaskeri, og så er jeg nede og vaske noget tøj, og så kommer der en bil kørende forbi med nedrullede vinduer, der bare blæser lineåren ud. Og det var sådan et øjeblik, hvor jeg var sådan, det er jo for sindssygt. Mm. Eller at jeg var i Texas på en arbejdsopgave, og hver gang jeg er inde i en Uber eller sådan noget, eller en taxa, så spiller de Karen ud af højtænderne. Altså sådan, det var den sindssygste periode, hvor det var meget ud af kroppen, at det var et menneske, man kender så godt, der var inde i den radio i det land meget langt væk. Og de der ting var da for vilde. Men jeg tror sådan i vores venskab og vores arbejdsrelation, der skete tingene jo sådan, der var det meget den der med også at passe på Karen. Og det tror jeg mange af os, der holder meget af hende, kan relatere til. Så selvom at det hele var sådan blitzet og stort, og så var man også bare sådan der protector-agtig og sådan lidt sur på mange ting. Mm. Altså jeg kunne tit blive sådan, gå væk. når jeg følte, der var stress, eller når der begyndte at være den slags. Og det tror jeg egentlig er en meget god ting nu, altså sådan i refleksionen af at lave den der, fordi det holder det nede, det holder det lidt nede. Mm. Altså det holder ikke, det bliver ikke så fantastical hele tiden, når man også bare synes, folk er nogle idioter. Så der kommer sådan en meget sund balance i det på en eller anden måde. Nu vil jeg vide, hvad så med dig personligt, fordi i jeres søsterskab, dig som selvvalgte søsterskab, dig som lillesøster og dig som storsøster, hvordan er det at have den rolle, hvor det nogle gange kræves af en, at man sætter sig selv lidt til side for at tage sig af den anden? Altså, det har vi talt lidt om i den her uge faktisk. Jeg føler jo tit, at Karen også passer på mig. Altså, det er jo ikke sådan, at det ikke går den anden vej. Jeg tror, der hvor jeg mere aktivt bliver den i dit liv, det er jo fordi, jeg også er med i situationer. Jeg har arbejdet meget med Karen, jeg har været med rundt, jeg har sådan nogle ting. Og så har jeg jo selv valgt at gå ind i et andet menneskes projekt, både på arbejde og som ven. Mm. Og der er jeg jo ikke altså, i førersædet på den måde. Mm. Så derfor er det nemt nok at tage side sig selv i den situation. Men hvis jeg ringer til Karen i mit privatliv og har brug for noget, så er det jo væk. Så eksisterer det ikke. Så er vi jo bare venner. Ja, fordi det du taler om er, at du har også været med på tur og arbejdet for Karen. I 2016, der vender du så hjem, og Mø skal spille for første gang på Orange Scene på Roskilde Festival. Mm. Og i bogen, der synes jeg, du taler om noget meget interessant, om det her forventningspres, om dine tanker om, hvem er du for Danmark? Er du Mø verdenspopstjernen, eller er du Mø pigen fra Fyn? Hvad handler det om? Jamen, det var noget, jeg tænkte meget over dengang. Altså, jeg tror, det var det der med den her splittelse, jeg følte over, at der på en måde var det her, wow, okay, du ved, Linorn, og du ved, altså hele den der sådan kæmpestore kommercielle succes, der ligesom var foregået i, altså omkring op til den her koncert, men så samtidig også er det der med, jeg følte jo egentlig, at jeg kom fra noget andet, eller sådan, du ved, med No Mythologies to Follow, som var helt klart mere sådan elektronisk indie-pop, kan man vel sige, og sådan, du ved, den ligesom den mere alternative eller indie-agtige musikgenre, og så lige pludselig det her, åh, og det var mærkeligt, fordi det var sådan, man kunne mærke, at
folk var jo begejstrede over sådan, wow, den der succes, og jeg var også selv begejstret over den der wow, mainstream succes, men samtidig var sådan, men er det, du ved, men min identitet eller mit hjerte ligger måske også lidt mere, altså du ved, jeg tror bare meget splittet mellem de der to, mainstream eller alternativ. Jeg stod lidt i midten, og var samtidig også bare stresset, fordi det havde været et crazy år. Jeg var sådan lidt, hvordan, hvem er jeg? Sådan, jeg havde nok lidt identitetskrise, ja, i det små på det tidspunkt. Selvom jeg tror også, jeg brugte alt for mange tanker på at tænke på det egentlig, for jeg tror egentlig bare, faktum var, at der bare var lidt af begge dele, og det var også fint nok sådan, men ja, det brugte jeg enormt mange tanker på. Fryd, er det her noget af den her dobbelthed, eller det her modsætningsforhold, hvis det overhovedet er det, er det noget, du har arbejdet med, når du har fotograferet Karen? Ikke, altså ikke så udtalt, som du spørger mig, men det er jo selvfølgelig sådan tit, at vores arbejdsting opstår. Altså det er tit i sådan nogle mellemrum. Mm. Vores billeder er ikke oftest et stort fotoshoot. Så på den måde, så bliver det de her både meget nede på jorden, vores eget tøj, vi styler Karen i, og et hotelværelse et eller andet sted, eller hvad det nu end måtte være. Vi har også været heldige at få lov at lave nogle store skydninger og gå til den på en anden måde, men det tror jeg gør, at det rum bliver tydeligt i vores fælles arbejde. Fordi det bliver det her, ja, det jordnære med noget, med en seriøsitet, som også er i Karens praksis. Mm. Altså man kan jo klæde sig fjollet ud, men hvis man kigger insisterende, så er der sådan en smuk friktion, der opstår. Og det synes jeg, vores bog har. Den er ikke fjollet. Der er både alvor, men der er også leg. Eller sådan. Det er klart. Og det tror jeg det er, sådan, er bærende i det. Ja. Mm. Hvordan kan du sætte nogle flere ord på, hvordan det sådan kommer til udtryk i billederne, eller hvordan, ja, hvordan, hvilke værdier ligger der i alle de her billeder af Karen? Også i forhold til jeres venskab, måske. Altså man kan sige, hvis det kommer jo lidt an på konteksten af, hvor man ser dem. Hvis man forholder sig til bogen, er det jo, at det lige pludselig bliver en samling, altså det bliver en form for arkiv over et menneske, mig som fotograf og Karens karriere. Og i det ligger der jo en værdi af, ligesom at kunne se en udvikling, og så kan se en masse nedslag, som jo er illustreret vidt forskelligt. Altså det er virkelig fra, at vi står ude i ørkenen, og der er fuld smæk på, på styling, og det er helt op at køre til, at vi sidder på et hotelværelse, og Karen er sårbar. Mm. Og det synes jeg har en kæmpe værdi, fordi det fortæller flere sider af historien. Mm. Er der noget, du foretrækker? Altså er der noget, kan du bedre lide de store shoots med masser af penge, eller er du mere til de små intime, hvor det bare er jer to? Jeg kan lide begge dele. Mm. Jeg vil ikke være den ene foruden, vil jeg sige. Nej. I 2019, der skal du så spille på Orange Scene igen. Vil du ikke fortælle os lidt om, hvordan havde du det på, hvordan var din situation, hvordan havde du det inde i dig på det her tidspunkt? Ja, jamen op til Orange Scene Show i 19, der var jeg meget, fordi det var det år, hvor jeg ligesom havde fået sådan en slags, så kan man sige, stressreaktion, altså som udformede sig i rigtig mange angstanfald, og bare sådan, ja, ja, altså igen, jeg ved ikke, hvad de rigtige termer egentlig er, men altså sådan en følelse af, bare ikke at rigtig kunne klare mere, altså på en eller anden måde, eller bare være sådan helt, du ved, færdig. Så jeg havde sådan meget sådan en følelse af, at der var ikke noget, jeg heller ville, end at spille Orange, altså det er det fedeste at spille live, det er noget af det, jeg allerbedst kan lide. Men jeg havde også sådan en slags, jeg følte også en, nærmest en slags skam over ikke at føle mig særlig powerful. Jeg følte mig meget tyndslidt og meget, meget sårbar egentlig. Og derfor så var det en vildt ambivalent følelse at skulle spille Roskilde, som du ved, eller Orange, og ligesom, du ved, tage den. Altså du ved, det kræver lidt, du ved, lige at tage den. Så det var en meget blandet, altså jeg var egentlig ret bange faktisk. Mm. Ja. Ja, du skriver i bogen det her med, at du er nervøs, og du er bange for at knække sammen på scenen, og ja, ikke kunne gennemføre showet. Ja, jeg havde vildt mange angsttanker omkring det, ja, lige der. Vi skal høre dig læse lidt højt fra bogen. Ja, men, det var spændende. Du kan lige få den her, så du kan finde siden. Ja. Men du gør jo så noget for ligesom at afhjælpe den her nervøsitet, og du beslutter, at du skal have noget specielt scenetøj på. Superhelte-outfittet kalder du det. Ja. Og du har sådan en sort, Zorro-agtig, cowboy-agtig hat på. En kappe. Nå ja, så. Og så en kappe, ja, hvor der... Hvad er det, der står på den? Try to embrace your vulnerability. It could be your greatest strength. Eller et eller andet i den retning. Jeg kan huske, jeg tænker sådan, det er sådan lidt kryptisk. Men jeg tænker sådan, det havde jeg lige brug for. Lige sådan, du kan godt, Karen.
Var det sådan et skjold, du tog på, som ligesom kunne, så kunne du give den alt, hvad du havde? Jeg havde sådan en følelse af, at jeg blev nødt til, at for mig selv i hvert fald ligesom anerkende, at jeg ikke havde det sådan super powerful på det tidspunkt. Fordi at jeg tænkte, det ved folk jo ikke. De tænker bare, wow. Eller det er der måske nogen, der tænker, ikke? Eller sådan, du ved. Men hvor jeg selv havde brug for at lige være sådan, fuck, jeg bliver nødt til. Og ligesom, jeg kan ikke gå på scenen uden at tage min skrøbelighed med ind på scenen. Fordi ellers så, det, ja, det føles jo forkert. Man bliver nødt til at ligesom tage sig selv op fra ned. Altså. Mm. Så det havde jeg brug for. Ja. Lad os høre det her tekststykke, hvor du virkelig fint og kraftfuldt beskriver, hvordan oplevelsen med at gå på orange scene i 2019 var. Jeg husker det sådan her. Det er gråvejr, da jeg ankommer. Måske støvregner det. Men jeg kan mærke, at stemningen er høj. Både ude foran, men også her backstage. Jeg er tens, og folk omkring mig er tens, for de ved godt, at jeg er tens. Jeg har fået en allergisk reaktion rundt om øjnene. Det ser herrens ud. Jeg er rød og hævet om øjnene. Og jeg skal lave et længere backstage with mø interview med dem, som jeg er allergisk overfor. Undskyld, Yves Saint Laurent. Undskyld øjne. Det er uheldigt. Timerne, der leder op til showet, går. Jeg føler næsten ikke, jeg ser nogen eller interagerer med nogen, selvom det gør jeg. Men jeg er væk, inde i backstage-vogne og op i mit hoved, i tankerne og i promoschedules. På en måde er det godt, for så stresser jeg ikke over showet, men det er også mærkeligt ikke at køre en stemning op med band og crew osv., som jeg jo plejer. Jeg husker dog at spise en hurtig, tidlig middag med bandet. Så bliver det tid til at komme på scenen. Det er gråvejrsmørkt. Jeg kan mærke nerverne, angsten, spændingen og vildskaben i mig og i mine kollegaer. Jeg har det dårligt over, at jeg ved, at de er lidt urolige for mig. Vi går på den lille mudrede sti op mod scenen. Melissa holder en paraply over mit hoved. Pludselig ser jeg min storebror stikke hovedet frem bag en af backstage-væggene lige før orange scene. Han har en rød ørkenens sønner festhat på. Jeg er vildt forvirret over at se ham her. Det er et totalt forbudt område, og folk uden backstage-pas burde slet ikke være her. Og det er ligesom meget typisk for min bror at acte outlaw på den her måde. Bag ham følger hans kammerat Søren, også med ørkenens sønner festhat på. Han har mistet sin stemme, så jeg kan ikke høre, hvad han siger, men jeg kan til gengæld mærke, at min bror vil fortælle noget. Og når min bror har noget på hjertet, vil man gerne høre det. Han siger, spil godt, Sis. Det skal nok blive godt. Og hvis det ikke bliver godt, så elsker hele familien dig alligevel. Jeg blev meget glad for den sætning. Nu er jeg klar. Og så starter showet. Det regner nu, men pladsen er fyldt med hoppende regnjakker. Jeg mærker kærligheden, og jeg føler, at alle disse glade regnjakker løfter mig, bærer mig igennem, viser mig vejen, at jeg godt kan gøre det fra start til slut. I Mercy, hvor jeg spiller klaver, har jeg et moment, hvor jeg zoomer ud og læner mig totalt ind i øjeblikket. Det fryser så fast i min hukommelse. Jeg kigger på Ralle, der smadrer tønderne, og Mikkel, der danser på gitaren, og på Sylle, der ivrigt hopper på keyboardsknapperne med et stort smil. Alle drøbsvedende og glade, ligesom jeg. I min ros tænker jeg, vi klarer den. Jeg overlever det her. Jeg kommer igen. Jeg må og skal bare stå på en scene. Jeg ved det. Ja, hvordan føles det her minde, når du læser højt om det?
Jamen det føles meget godt, altså, eller igen ambivalent, fordi jeg kan godt huske, som jeg også skriver, hvor meget nøje jeg havde på inden det her show. Altså, så meget nøje. Men også, som jeg beskriver, så var det vildt rart på en eller anden måde, at der bare skete alt muligt, sådan at jeg ligesom ikke skulle tænke på sådan, hvad nu hvis det går galt, eller sådan. Så det var også meget rart, at det hele bare var sådan noget, okay, død. Men også den der kæmpe lettelse, for jeg husker virkelig det her moment, da jeg så ligesom sidder der og kan zoome ud. For jeg synes, det er noget, jeg altid tænker over, når jeg spiller shows, der sådan er meget sådan store shows, der betyder noget for mig, sådan Coachella eller, ja, eller Roskilde. Det der med, sådan, det er så vigtigt lige at have et moment på scenen, hvor du lige zoomer ud af din performance og lige sådan mærker det også. Fordi det er jo sådan så vildt at stå der bare sådan, bare kunne se hele pladsen, du ved, og det er bare dine drømme, og du ved, du husker dig selv stå dernede, og så står du der, og det er sådan noget. Og jeg kan huske der, som sagt, alle de nerver, jeg havde haft op til, havde jo bare været sådan kvælende. Og så det der med endelig bare at sidde og være sådan, det går, vi gør det, du ved. Altså, det var bare så forløsende. Ja. Og du har så valgt, at du skal trække stikket? Ja, efter det her. Mm. Eller efter den. Hvorfor har det været så svært? Fordi du siger, at du allerede i 2014 føler dig stresset, og, og på et tidspunkt skriver du et af dine dagbogsnotater, at det har ikke været sjovt siden 2017. Det tror jeg, du skrev i 2020. Ja. Jeg tror virkelig, det handler meget om, at jeg tror rigtig mange år, der tænker, at stress er jo ikke farligt. Stress er jo bare noget, som det synes jeg, det virker som om alle, sådan, jeg lige sådan umiddelbart kender, havde stress, du ved, på en eller anden måde. Altså det var sådan et, vi har travlt, vi har stress, du ved, det er sådan, bare sådan normalt. Ikke sådan noget, der egentlig virkede farligt. Også selvom, at det gjorde det jo, men det gjorde det bare ikke rigtigt, sådan, tror jeg. Eller i hvert fald fattede jeg det bare ikke på det tidspunkt. Så jeg tror det, altså, og det er svært, fordi at jeg elsker mit job. Det gør jeg også stadigvæk, på trods af, hvad kan man sige, the ups and downs. Men på det her tidspunkt, så er der også bare en anden ting. Altså, du ved, når man har planlagt en lang tur, det er virkelig, du kan virkelig miste ekstremt mange penge, hvis du sådan bare lukker det hele. Og jeg siger ikke, at altså, det synes jeg, man skal overveje at gøre, helt klart. Altså, jeg synes, mit helbred er vigtigere end penge, altså fuck det, men der var mange ting, der ligesom ramlede der i 2019. Hvordan oplevede du det som ven, Frød? Var du bekymret? Altså i 2019? Ja. Absolut. Ja. Jeg tror, at det år var jeg også rigtig meget på arbejde. Der var jeg både sådan kreativ i Karens projekt og fotograferet og lavede alle mulige ting, så jeg var også meget omkring. Og jeg var også meget involveret i hele den her samtale om de her ture, der skulle ske i forhold til pladen og promo og alt sådan noget. Så vi var meget i kontakt hele tiden. Og man kunne mærke, hvordan er tingene langsomt begyndte at skride. Jeg skriver om det i min introduktion ret tydeligt, at der er et punkt, hvor Karen ligesom oplever at have angst for første gang, hvor hendes daværende manager ringer til mig, om jeg vil komme og tage med hende i en bil til Philadelphia. Og det var sådan det sindssygste øjeblik for mig, fordi det var der, det gik op for mig, hvor vi var nået til. Og ja, der var jeg dybt bekymret og ked af det og vred og alt muligt, men var også på arbejde. Mm. Og det var en mærkelig tid. Der er også nogle virkelig smukke ting, der sker her. Jeg husker sådan meget tydeligt den tur, vi er på, hvordan vi går ture og snakker om alting. Og sådan, det er virkelig et skift. Ja, går rundt i Seattle, har sådan nogle meget vilde samtaler om, hvordan verden er, eller sådan nogle ret eksistentielle ting, som vi måske ikke har taget hul på i lang tid. Så selvom at det var virkelig sindssygt og hårdt og alt muligt, så var det også ret smukt. Mm. Og gudskelov skete det, fordi at jeg tror, at du er kommet ud som en vildere kunstner på den anden side af det. Tak. Hvorfor blev du også vred? Og jeg var vred sådan på maskinen, jeg synes, havde været med til at få det her til at ske. Ja, at der ikke har været flere åndehuller, eller at, som Karen selv siger, så kan det godt være, at det koster mange penge at aflyse en turné, men fuck det. Ja. Altså, du ved. Men på det tidspunkt, der var ligesom, der var det jo bare sådan, det føles umuligt på en eller anden måde. Ja, ikke? Ja. Og du ved, mens jeg var med i på den her tur, hvor det ligesom går ned, og det er sådan, at stå, hver dag ringede jeg til holdet og skulle give sådan op til tænke på, hvordan Karen havde det. Fordi de jo var bekymrede, men samtidig var der ikke nogen, der slukkede for det, vel? Ja. Så derfor blev jeg jo vred i det, men jeg havde heller ikke autoritet til at gøre noget ved det, andet end at være der for Karen. Ja. Så det var en ambivalent situation. Totalt.
og vi var omringet af vidunderlige familiemedlemmer, men som også var på arbejde, så de stod i den samme situation. Og der er jeg bare sådan, der er man nødt til at gå ind i den branche og snakke om, hvordan et hierarki foregår, fordi det er ikke en almindelig sådan forretningsstruktur. Det kan godt være, at du er chef, men du er også kunstneren. Du er også produktet. Du er alle mulige ting. Mm. Ja, det er virkelig mærkeligt. Så i alt det der var der også bare, så blev man også vred. Men jeg tror, jeg blev mere vred, da jeg kom hjem, fra da det sådan gik op for mig, hvad der var sket. Fordi vi var jo også bare i sådan et go-mode. Nu skal vi få det her til at fungere. Og så vil jeg sige i alt det, at det trøstede mig altid, at når Karen står på scenen, og Karen er i sit eget element og optræder, så kan man mærke, at der befinder du dig ofte bedst. Ja. Jamen, det er så rigtigt, og jeg tror også, apropos alt det der, jeg tror på det tidspunkt igen, ja, altså det var jo mig, der var boss, jeg skulle jo egentlig bare måske have sagt, den her tur, den skal lukkes nu. Men jeg tror ikke på det her tidspunkt, og det kan godt være, det lyder sådan lidt mærkeligt, men der tror jeg bare ikke rigtigt, jeg egentlig fattede, at det var jo mig, der skulle trykke på den knap, og jeg tror, jeg følte på en måde, hvorfor der ikke nogen, der kan hjælpe mig med at tage den her beslutning, for jeg har ikke kræfterne til at tage den, for det er for overvældende på en eller anden måde. Men jeg har lært virkelig meget af det, selvom jeg selvfølgelig måske gerne ville have været foruden, men ja. Ville det have været det forude? Ja, det vil jeg faktisk ikke. Lige da jeg sagde det, tænkte jeg, nej, det vil jeg faktisk, løgn. Jeg faktisk ikke. Ja. For jeg tror, jeg havde brug for at lære det på den hårde måde, for at være helt ærlig. Ja. Ja. Nej. Interessant. Men I kalder også bogen for sådan det her isolerede rum, I to har. Det her fælles rum for bare jer. Har jeres venskab også været sådan? Det lyder lidt som om, I har haft sådan et meget specielt rum, mens Absolut. I har været afsted. Ja. Jeg har det. Altså, jeg tror, vi har jo også masser af fælles venskabsrelationer og alt muligt, og der er også mange mennesker, vi elsker højt i Karens mø-verden og sådan noget. Altså, så det er jo ikke sådan, at det bare er os. Men jeg tror, i det her meget specielle intime rum, der sker i billederne og i udvekslingen i det, det er meget ømt og meget specielt. Og jeg tror virkelig også tilbage til det der med, at mange af vores timer brugt sammen er brugt sammen mange mærkelige steder. Mm. Det er ikke, vi har aldrig haft en venskabsrelation, der hedder, kommer du ikke lige forbi til en kop kaffe? Mm. Altså, det har vi gjort en enkelt gang, har vi ikke det? En enkelt gang. Men det er ikke så, det var ikke ruller. Ej, altså, sådan, og det er jo fint. Det har været meget underligt, det der med, at vi begge to lige pludselig bor i København igen. Mm. Det har jeg sgu finde ud af. Det synes jeg er mærkeligt. Mm. Men det er også fedt. Men så er det noget nyt. Altså, så har jeres venskab med jer. I har været på en turbus, og I har været sammen på sådan en helt anden... Ja, eller så var Karen i York, eller så tog jeg over et sted, hvor Karen var, så var vi der sammen. Vi siger altid, at vi er sådan temporary roommates. Yeah. Og det er vi gudskelov stadig en gang imellem. Mm. Altså, jeg tror, jeg udtalte et sted, at jeg hellere ville sidde i et mærkeligt hus med dig i 14 dage, end jeg ville en uge til Rhodos. Helt sikkert, ja. Altså, du ved, at se America's Next Top Model og spise lasagne. Eller sådan. Jeg kan godt lide det der med, især jo ældre man bliver, hvordan livet ligesom udformer sig, synes jeg, det er dejligt at have de der huller, hvor man hænger ud med sine venner, som man gjorde tidligere. Ja, føler sig som teenager igen. Ansvarlig teenager. Ja, så arbejder man lidt, men så hænger man også bare rigtig meget ud. Mm. Og det tror jeg gør, at det er et specielt rum. Det har jo været helt vild rejse, den her mø-rejse, og sindssygt mange meritter og mål, og der er blevet opnået osv., men det er også en meget sårbar bog, der ligger væk på alt det svære også. Hvor vigtigt vil I sige, at jeres venskab, det der med at have hinanden, har været? Super vigtigt, ellers havde vi ikke givet at lave en bog. Mm. Altså, jeg tror, det der med, når man... Altså, det, er jo, det har jo været en af vores... Altså, en af mine grundstene i mit liv i så mange år. Altså, det er også derfor, det er familiært og alt muligt andet. Det er også derfor, det kan være tricky nogle gange, både at være i arbejdsrelation og være... tætte og alt det der. Jeg synes nu også, at bogen sådan fejrer det, der er sket rigtig meget. Mm. Det er klart, du ved, du skriver ikke dagbog, når du er helt oppe at køre, så er du travlt med at være oppe at køre. Du skriver oftest, når du er stresset. Er lidt tung i hjertet. Eller sådan. Men jeg synes også, at billederne og Karens energi i billederne modarbejder nogle af de ting også. Mm. Og det er jo derfor, det er derfor, jeg synes, det er interessant, og det er vigtigt at tale om, fordi det er en kontrast. Du kan godt have det vildt at være sådan splittet i, om du er på den rigtige sti, samtidig med, at du har det for vildt. Mm, altså, de absolut. To ting aflyser ikke hinanden. Ja. Og så tror jeg også noget af det der har været vigtigt, det er også apropos, som vi jo også har snakket en del om den her uge, men altså netop det der med at have en, som deler den der trang til ligesom, altså igen, det her liv, det her lidt atypiske liv, altså det var så rart at have en, man på en eller anden måde sådan, okay, vi er sammen, vi gør det, okay. Hvordan har alle de her oplevelser og vilde oplevelser, jeg har haft? I beskriver også nogle vilde fester og vilde mennesker, I møder og
og alt det gode og det dårlige, vi allerede har været inde på. Hvordan har det påvirket din praksis som kunstner og fotograf, hvis det har det? Det har det helt klart. Det var sådan et langt stykke tid i mit liv. Man kan sige, at jeg er både i sådan kunstverden, og så har jeg det her kommercielle ben, som er Karen. Og det har været lidt komplekst nogle gange i forhold til, hvem jeg er som menneske og kunstner. Fordi det er, når man er du kommerciel, eller er du billedkunstner, eller hvad er du? Og så tror jeg bare på et eller andet tidspunkt, jeg bliver sådan, jeg er ligeglad, jeg gider ikke forklare det. Jeg elsker billeder, jeg elsker at lave billeder. Og da jeg ligesom frigav mig selv i den tanke, så begyndte jeg også at nyde det endnu mere. Og jeg kan også godt lide den måde at arbejde på. Det har været enormt sjovt at være med til at udvikle Karens visuelle identitet. Altså ned til at tænke i, hvis det ikke var mig, der skulle fotografere, hvem skulle så fotografere? Hvem skal være grafiker på albumet? Altså alle de her ting er sådan noget, jeg synes er interessant at arbejde med. Så det har været en kæmpe gave at få lov at gøre det i en kunstners praksis, som jeg beundrer. Fordi så skal jeg ikke gå på kompromis. Altså du ved, vi lavede på et tidspunkt et job for Microsoft, hvor at jeg har aldrig været så splittet i mit liv om, hvad det var, jeg havde gang i. Men det var en kæmpe læring, og der har jeg tænkt enormt meget over, gudskelov, at jeg gjorde det med en ven, ellers så var jeg gået totalt i stykker og havde ikke sovet i et år. Prøv at fortælle om jobbet. Det var et kæmpe job, men det var, i virkeligheden var det, at der var en anden fotograf, der var hyret ind, men det fungerede ikke, og så var Karen sådan, I skal hyre Fryd. Altså ville de aldrig have hyret sådan en som mig. Og så var vi ligesom rundt i flere år og lavede et stort projekt, som var engageret med fans, men jeg havde det svært i det, fordi jeg følte også, at vi gik på kompromis med nogle jeg af vores. Sådan... Det havde jeg virkelig også. Ja, det havde du også. Vi snakkede meget om det. Vi var begge to meget spidere, men det var noget, vi talte meget om. Og for mig var det sådan, at de jobs betalte mig mere, flere penge, end jeg nogensinde har tjent i mit liv, og jeg kunne sidde og lave en kunstbog færdig i mit studie bagefter. Og jeg fik lov at være sammen med min ven, så der kom jo også en masse fede ting ud af det, men det var en kæmpe læring. Og det var også sådan noget, okay, hvor langt vil vi gå i samarbejder, og hvor meget vil vi sælge vores identitet. Altså lige pludselig ville de have mig med i videoerne sammen med Karen, fordi så skulle venskabet bruges til at sælge deres version af en iPad. Og så var jeg sådan, nej, det skal vi ikke. Hvorfor ville du ikke det? Fordi det var skridtet for langt til at give køb på, hvem vi er. Vi skal bruge vores identitet sammen til at lave et personligt projekt, som vores bog er. Fordi det er autentisk. Og det var interessante samtaler, jeg er bare glad for, at jeg havde dem med en, jeg holder af. Og ikke en fremmed menneske, fordi det tror jeg slet ikke, jeg kunne have holdt til. Så det synes jeg har været vildt spændende. Og det har helt klart også farvet, hvordan jeg sådan vælger at sige ja og nej til ting nu. Du nævnte i starten af talken her, at der jo er et forløb her i bogen, og i jeres samarbejde og i jeres venskab, og det strækker sig over nogle år. Som fotografen bag alle billederne, altså er der sådan en rejse, man... Hvis, I går forhåbentlig alle sammen ud og køber bogen bagefter, eller har købt den. Men er der sådan en rejse, man kan se i de her billeder? Altså, sker der en udvikling med jer, eller med Karen, eller dit blik gennem linsen? Eller? Altså, den er ikke sat op kronologisk. Det er måske lige vigtigt at understrege. Og det er for at give den mere spil i forhold til de visuelle elementer. Men jeg synes klart, at man kan se en udvikling. Altså, vi har talt meget om, Karens udtryk ændrer sig også enormt meget i de her år. Så det er tydeligt. For mig er der også en masse... Altså det er tydeligt at se, hvor travlt der er nogle gange, altså hvor vi er. Altså nogle af billederne er lavet i et backstage-rum, eller der er en fart i noget af det, som jeg synes også er med til at tegne et billede af den tid, billederne er lavet i. Er der nogle særlige fotografier, I synes, man skal lægge mærke til? Har I nogle yndlingsfotografier? Det er svært. Altså jeg har et meget nært forhold til alle billederne. Selvfølgelig er der nogen, der er vores favoritter, men det er jo svært at... Jamen, det skifter også lidt. Det skifter. Vi skulle vælge nogen forleden, og der valgte vi... Nu er det lidt svært, når I ikke kan se billederne. Men jeg valgte et billede, som var et af de første, vi lavede tidligt, hvor det lavede ud på Amager Fælled, fordi at det billede betyder meget for mig, fordi det var sådan en mærkelig følelse af, at vi godt vidste, at du var i gang med at lave noget, der var meget, meget stort, samtidig med, at vi bare var ude på Amager Fælled, dig og mig, og rendt rundt i 8 timer. Ja. Der var nogle køer. Altså, det var sådan... Men vi vidste godt, at det var noget andet, end det havde været før. Så derfor så illustrerer sådan et billede. Det kan andre stå i sådan en rød bomberjakke med korn rundt om sig. Det, for mig illustrerer det sådan en uskyld, der er på vej væk på en eller anden måde. Det synes jeg er ret spændende. Deep. Vil I ikke tage os lidt mere ind i det der maskinrum? Altså, hvordan arbejder I konkret sammen? Altså, var der nogle bestemte fotografiske metoder? Eller var alt planlagt på forhånd? Eller...
Det kommer an på situationen. Mm. Altså der er altid, jeg har alt som, altså som fotograf har jeg altid en anden plan, inden jeg går i gang, men den kan være mere, den kan være mere løs end andre gange. Hvis det er en større skydning, hvor vi ved, at vi skal have x antal materiale, så er alting planlagt meget nøje, og der er en masse skift. Men hvis det er til, Karen skal bruge 10 pressebilleder, så er det en et løsere koncept, hvor vi måske slapper lidt mere af i det. Mm. Så på den måde skifter det jo. Men vores, det er altid et samarbejde, og der er altid en udveksling om, hvad vi synes indholdet og stemningen skal være. Ja. Mm. Men jeg kan virkelig godt lide det gang netop, hvor vi bare kører rogue. Altså, jeg synes altså, der sker et eller andet spændende. Ja, men altså, det er fordi, jeg synes tit, altså, jeg kan også godt lide de store skydninger. Det er jo også spændende, fordi du får lov til på en eller anden måde gå dybere ned i et eller andet med, hvad skal det være? Sådan. Men der er det også tit meget sådan, nu skal vi præstere, vi skal levere det her. Hvor jeg kan virkelig godt lide, når vi netop bare sådan, vi leger en Airbnb. Ja, lad os bare lige køre rogue med det her. Ja. Det er så dejligt. Det er ligesom, om der kommer, altså, jeg synes, der kommer noget meget ægte frem i begge dele eller typer, men jeg kan virkelig godt lide det der. Du taler om en uskyld, der forsvinder. Kan du komme det lidt nærmere? Altså, hvad er det for en udvikling, der sker? Det tror jeg, det er jo nok også bare i min betragtning som en, der har været vidne til udviklingen i et projekt, der er blevet mere og mere alvorligt. Altså, du ved, jo flere penge, der kommer, jo mere ansvar kommer der, jo flere mennesker er ansat, jo flere skal have løn. Eller i alle de der ting, der er der bare en uskyld, der forsvinder. Det går fra at være fun and games til at være vildt. Og altså de første kæmpe store koncerter, tror jeg. Jeg kan huske, at du spillede på Roskilde på Arena, der står jeg sammen med vores veninde Jose og Karens kæreste Mads ude på siden, og Mads han blev ved med at komme med vodka soda til mig. Jeg blev simpelthen så fuld til den koncert. Men jeg kan huske sådan en blanding af at stå og spytte ned i de der drinks og græde og være sådan glad og være sådan euforisk. Og så siger Mads, I skal løbe ind på scenen. Og på en eller anden måde, så får han overtalt os til, det er en god idé. Nej, det var så godt, I gjorde det. Ja, og det er fuldt ud Mads' fortjeneste, at vi gjorde det. Så i slutningen af koncerten ender Josefine og jeg med at rende ind. Og så i det, vi render ind, så vil vi gå ind på hver sin side af Karen og kysse hende. Men så ligger hun så ned på scenen. Så i sådan en meget hurtigt move, så må vi også kaste os ned på scenen og sådan ligge. Og der er hvidt konfetti ud over det hele. Konfetti alle steder, og kysse der på kinderne og så ud igen. Og var jeg sådan, hvor er det sindssygt, vi gjorde det. Det ville ikke være sket 4 år senere. Nej. Altså fordi så produktionen allerede rykket sig til en... Og du, hvis du... Det ved jeg ikke. Måske ja. Ville det. Men måske det føles... en lur om David, men det er rent nok, der, det var ligesom, der var nogle år, hvor det blev lidt tense det hele. Ja, der var, ja. Der, i det der rum, hvor det var første gang, du spillede lige præcis den koncert, der føles det tilladt på en eller anden måde, vi bare gjorde det. Hvor det er altid tilladt, det er altid tilladt. Ja. Måske ser I mig på scenen igen, hun også. Men som udgangspunkt føles det som om, at der skete et skift, hvor det ikke ville have helt have været det samme. Hvad er det vildeste, I har oplevet sammen på den her tur? Er det ikke Coachella med os? Ja? Jo, det er det. Ja. Fortæl. Det skriver jeg faktisk også om i bogen, ja. Som et af mine peaks. Ja, det var fandme også vildt. Karen er på Coachella, og der spiller man 2 weekender. Det er sådan en festival, hvor at der er 2 weekender, der gentager sig, og så har man en uge imellem. Og jeg er med, fordi vi skal lave det her Microsoft-job, og Melissa er med. Men vi er kun også 3, fordi du skal spille med Major Lazer, og derfor hele bandet ikke med. De spiller ligesom main stage på Coachella, der ved lugtid på den store scene. Så det var sådan meget sådan... Det var meget, vi var meget sådan, det er sindssygt. Ja, og vi var vores meget lille hold, og jeg husker bare at stå sådan på siden af scenen og være sådan... Ja, til det første, til i første weekend der. Ja. Og samtidig er sådan... Og de har også, altså han er ligesom... Og så alt er ligesom spændt op, og så er vi så... Karen gør det her, og det er rigtig fedt, det går godt... Vi er stolte, vi går ud, og vi er sådan, puh. Og så går vi om i det der backstage-område, og så står vi i toiletkø, og sådan helt op at køre. Sådan, wow. Og så lige så vender vi os om, og så i toiletkøen, så står Usher der. Men og, som vi lige havde spillet med, altså han spillede jo på scenen. Altså han spillede ligesom men med, at jeg læste før, at... Nej, vi havde ikke snakket med ham, men han gav jo mig mikrofonen, og jeg havde det så vildt over sådan, okay, nu kommer Usher og giver mig mikrofonen, og så er det mit cue til, at jeg skal gå ind. Så vi var bare sådan, og så spørger vi ham, om vi ikke må tage et billede med ham, og det siger han ja til, og vi er meget sådan op at køre. Og han har maske på, fordi vi er ude i ørkenen, så folk går ligesom rundt med masker, før covid det her, ikke? Og vi får taget det her billede, og han har solbriller på, så sender vi det til en af vores venner, Lisa, og så siger vi, se, vi har mødt os, og så siger hun, det kan sgu da være hvem som helst. Men vi var selv meget op at køre over det der øjeblik. Det var ham. Ja. Det var, vi ved, det er ham. Men jeg har mødt alle mulige, og vi kunne blive siddende her hele aften og lytte til alle jeres sindssyge historier. Det lyder som om, jeg har haft et vildt liv allerede. Men vi bliver nødt til at slutte og runde af. Tusind tak til jer, Frud Frydendal og Mø. Giv dem lige en kæmpe hånd. Tak.